Hej alle sammen, og velkommen til denne her video. I dag bliver det endnu en OG Fortnite video. Jeg har taget rigtig, rigtig godt imod de seneste Fortnite videoer, så jeg tænkte, jeg vil lave en til, og i dag bliver det en solo cash cup victory, den der solo victory cash cup. Og der kommer jeg til at se nogle wins fra forskellige cash cups. Jeg tænker ikke, jeg vil sige så meget mere. Smid et like, hvis I gerne vil se flere af de her videoer, og så tænker jeg bare, at vi skal ind i game. Oh my god. Oh my god. Jeg kan ikke poppe chok. Han er æbler. Nice! Let's go! Oh my god! Thank you.
Død. Okay. Let's go. Come on now. Oh my. Ej. Jeg blev lige snipet i luften. Hvad så? Lad være med at fight mig. Nemt. Kom nu, mand. Det var altså alt for denne her video. Smid et like, hvis du godt kunne lide den her video, og i gang med så flere af de her. Subscribe, hvis I allerede har gjort det, og så tænker jeg bare, at vi ses en anden gang.